Her er lokationer fra filmen Krummerne fra 1991. Det handler om familien Krumborg, som bor i den her bebyggelse her i Lyngby. Og der kan man sige, at stedet ligner sig selv. Altanerne er nye, men ellers er alt andet meget genkendeligt. Her har vi Krumme, som er på vej i skole, og der løber han blandt andet over det her hegn her, og fortsætter på den anden side af gården og over mod væggen her. Her er vi et andet sted i Lyngby, hvor han går langs hækken her for at møde Yrsa, som sidder lige her. Og der kan man se, der har været parkeringsplads før i tiden, og det kan man se, der er stadig nogle streger fra den gang. Og så går de ned i den her rundkørsel, som også er med i Far til 4-filmene. Og videre ned mod den skole, som ligger her. Og der kan man også se, hvor Dick Kajsø, som spiller faren i Krummerne, han kommer kørende her. Der kan man se bygningerne i baggrunden, og selve indgangen til skolen, at den ligner sig selv. Her er en anden scene, hvor Krumme kommer ud efter at have siddet op på kontoret. Og der snakker han lidt med Yrsa, og der kan man også se, at vi er det rigtige sted ved. Der er et lille skilt, hvor der står nummer 60. Det er så her, at bankrøverne Ivan og Boris, de ankommer til banken, som lå her i 1991. Og der planlægger de at lave et røveri i banken. Her er vi tilbage på skolen, hvor Krumme han går, og der går han her langs bygningen og ud af udgangen herover. Her har jeg været så heldig at komme ind i opgangen, hvor de har filmet Krummerne, og der kan man se, at dørene og gelænderet og selve trappeopgangen ligner rigtig meget sig selv fra filmen. Her ligger huset, hvor familien Krumborg de flytter hen. Også kaldet spøgelseshuset, den med den døde mure. Og så er vi så tilbage igen til kuppet, hvor Ivan og Boris de skal røve banken. Og det gør de blandt andet hvor heroppe fra den her lift. Så er vi klippet tilbage igen til lejlighedskomplekset, hvor viseverdens billede er Buster Larsen, og Dirk Kajsø skal have det her skab ned fra altanen af, og det går ikke så godt. Her er slutscenen fra Krummerne, som er filmet på den her havn her. Det er der, hvor at Krumme han simpelthen redder dagen ved at få pengene igen fra røveriet.